kører vi. Hej. Ja, og der er billedet i dag, det er dejligt. Det er billedbladet. Og du er kapelmester, du laver lidt underlægning, mens jeg præsenterer programmet. Yeah. Velkommen til Sonny Møllers Coronastue. Her som en hyggelig lørdag aften, hvor herre og fru Jensen er lukket inde på grund af corona. I dag har vi sjællandske gæster, som har bosat sig her i Midtjylland ved Viborg. Kim Larsen, Hansette og Stig Møller, den unge flotte mand, vi har her, som har smittet mig med sjællandsk accent, det er Michael Ørve Håkonsson. Velkommen. Velkommen. Så er vi live. Yes. Goddag og velkommen til, Mikkel. Tak skal du have. Det har været en... jeg glæder mig til, at vi skulle spille lidt sammen, fordi det har vi gjort før. Du laver jo alt muligt ting. Kan du ikke fortælle lidt om dig selv? Så. Der er publikum her over i sofaen. Der. Altså, jeg tror, det der er at fortælle lige nu, det er, at du er møller nummer to, jeg spiller med. Det er jo faktisk også mere. Og hvis jeg lader mit hår gro, så har jeg snart samme hår. Ja, det er det. Min frisør er syg, det er det, der galt. Men det er det vigtigste lige nu. Det er det vigtigste lige nu, ja. Det er jeg ikke sikker på. Ja, at du spiller med Møller den anden. Møller den anden? Ja, ja. Jamen det for mig virker det også vigtigt, det vil jeg sige. Og i dag vil vi spille lidt danske sange. Otto Brandenburg, Kim Larsen og Elton John også. Ja. Og Chris Isaak. Ja. Kan du huske den sidste? Ja, det kan jeg lige om lidt. Og hej til alle jer derude. Jeg kan se, at vi allerede er 17 på allerede. Vil du starte med? Elvis var den sidste. Elvis, du var det? Ja, han var heller ikke lige sådan over at se. Det var faktisk lidt pinligt. Jeg kunne ikke huske det. Velkommen til sådan en lørdag aften her, hvor vi kun har corona og det ud, og der var fællessang i går, og så er der lidt fællessang i dag, så I skal ikke holde jer tilbage. Jeg har taget rumklangen på, så hvis I er søde alle sammen derude og tager video, ej, skal I ikke. Når I synger, men bare syng med og hygge jer. Skriv et eller andet pænt på videoen, så vil vi gøre vores bedste. Alle sønne er glade for piger, men min skat, du kan stole på mig. Det er fuldstændig sandt, når jeg siger, at mit hjerte kun banker for dig. Og lidt for Susanne, Birgitte og Anne, og Tove og Anne, og Lise og Kæs. Thank you.
Det er jo det fine ved damer i den alder, det er, at de er jo pisse ligeglade. De fyrer den af. Som en kammerat en gang sagde, det var den alder, hvor de kommer ind i, hvor de tror, det er sidste gang hver gang. Den næste, det er et stykke socialrealistisk, sang med også med Hal Larsen, ja, blandt andet. Og et band, der hedder Gasoline, ja, kommer vi heller ikke ud om. Nej. Kan man sige, det var Danmarks største rockband? Måske. Man kan godt blive upopulær for at sige det, men jeg tror det. Det er i hvert fald en af dem, der er på museum nu om dagen. Ja. Jeg er veldig Roskilde over for at se det, så. Okay. Er det dig, der er ligesom? Nej, jeg tror, okay. Jeg følger efter dig. Okay. Og på Randers, Graceland oppe i Randers. Og
det var jo lidt særligt at få lov til at sidde og spille Elvis der, fordi der ham Henrik Knudsen deroppe, han er jo nok måske den største Elvis-entusiast her i Danmark, og han var med ved bordet til publikum. Så jeg måtte jo finde ud af nogle løgnhistorier, han ikke kendte omkring Elvis, og det gjorde jeg så. Og det endte faktisk med, at Lone Kellermans, hun var uægte barn af Elvis, inden den historie der var færdig. Og det er lidt rigtigt. Er det det? Ja, ja. men man skal ikke sige det til nu. Nå, jeg plejer at spille den her, når jeg spiller til bryllup. Så beder jeg gerne med brudepar at komme op og tage hinanden i hånden og kigge hinanden dybt i øjnene. Lad os nu sige, det er 25 år siden, at de er blevet gift, så kan der godt være behov for at kigge en ekstra gang i øjnene, for at genfinde den glød og den gnist, der engang var. Det kunne måske være Elton John, som jo er det næste nummer. Åh, ja. Du har jo faktisk allerede glemt, om vi spiller det med Cabo. John Elton. Det han spiller i D-dur, som i Dorte. Det er faktisk ikke mere end en time siden, siden vi spillede det igen, når vi allerede glemt rigtig mange ting. Men sådan er det jo. Med, vi er ved at have den alder til, hvor vi kan tillade at sige, ja, det er alderen. Det var det, jeg sagde med det heroin der. Ja, heroin, ja. Du skulle ikke stykke dig deroppe. Det bliver altså noget hoved. Mm.
was a sculpture. And then I get known, or a man who makes potions in a traveling shuffle. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one for you. You can tell everybody this is your song. It might be quite simple. Tina Toft, og Tina Park, og ja. Det er faktisk fedt, I gider at se. Og Martin Axelsen kan jeg se.
Nå, lad os komme i gang. Ja, vi gør det. Og det var selvfølgelig ikke meningen, at det skulle være sådan. No one could save me but you. Strange what desire make foolish people do.
ikke så tit, jeg får lov at spille det her nummer. Det her var faktisk, hvad vi havde og lyst til at spille før, og alligevel ikke. Jeg synes, skal vi tage slutte af med en Kim Larsen, og så sige tusind tak til alle jer, der har lyst til at være med. Vi kunne jo spille sådan en om på de her nye Corolla-stramninger. Så synes jeg sådan en som Gøster Gasværk godt kunne passe ind her. Okay. Kunne ikke det? Jo. Hvad toner? I C. Og så ikke så meget rumklang, for det blev der ikke brugt dengang. Der var lidt violin. Det var Mathilde, der var med på violinen. Ja, og hun var Helena Christensen. Det var hun, og hun så faktisk også knaldgodt ud dengang. Altså, det gjorde hun. Det, jeg overraskede mig også. Hold op, jeg troede, hun spillede violin. Jeg havde sådan en forestilling om, at hun spillede violin lige så mærkeligt ud. Ja. Men det, der var jo også ung dengang. Jeg var ikke rigtig set en rigtig violinist. Så hvis vi lige alle sammen synger med, jeg kan se, at der er 850, der ser med lige nu. Umuligt! Det er, man skal lyve, så man kan høre det, ikke? Til hovedlandet, og ikke sådan lidt flygtigt tæt på Sverige, som du har opvokset med. Vi ses igen derude, og tusind tak, fordi I gider at se med. Jeg har begyndt at klippe lidt i det her, så vi ikke har alle de her pinlige momenter med, hvor vi sidder og siger og ikke kan lige huske, hvad tonarter er. Og så kommer de lige stille drysende med en uges forsening på YouTube. Sonny Møller YouTube. Der ligger allerede nu Møllers Coronastue 1, og jeg regner med, at i løbet af i morgen, eller mandag, så kommer Coronastue 2, hvor det bare er mig, der sidder og spiller engelsk nummer. Og næste weekend, så kommer det her afsnit. Så tusind tak. Husk at dele videoen. Det vil være rigtig, rigtig dejligt, fordi det, jo mere vi kommer ud, jo bedre bliver det for alle. Det her er jo non-profit, så vi skal bare ud til folk og sprede lidt glæde, hvis vi kan. Tak for det.